just need a light. I call you on the phone, need you on the other side. So when your tears roll down your pillow like a river, I'll be there for you, I'll be there for you. When you're screaming, but they only hear you. Inden vloggen lige begynder, ikke? Så vil jeg gerne lige spørge om, hvad synes I om mit intro og outro? Det var sådan mega fedt. Så I skal bare lige, jeg vil bare lige gerne lige have, at I skal supporte det, fordi det tog mega lang tid at lave det der intro der. Men outroen tog ikke lige så lang tid, men det var stadig lidt svært at lave, så. Men ja, nu begynder vloggen. Og velkommen til den her vlog. Poolen den er blevet fyldt op, som I kan se. Og noget jeg godt kan lide, er at den her procent, den er vandtæt. Sådan så du kan bare slå på den. Den er vandtæt. Det er fedt. Den er helt vandtæt. Der kommer ikke noget vand igennem. Det er bare flup, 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 flup. Det er fedt nok, den er blevet fyldt op. Så, ja, så de spørger, jeg må hoppe i på et tidspunkt. De siger, det er mega koldt på den her. Det er sgu da ikke koldere end poolen hjemme ved far. Jeg har lige fået logo nu, fordi jeg har lige lavet et logo, som passer til mit intro. Ja, for det er sgu da meget fedt nok, at jeg har haft noget for logo og intro og outro. Så nu er jeg glad. Det logo, jeg har nu, det bliver det logo, som jeg vil være kendt for, og det er mit logo. Det er det logo, jeg har. Nu er det så begyndt at regne, ikke? Nu er det slet ikke ligesom det er alle de andre dage. Så nu når, altså præsendingen den er jo vandtæt, så nu kommer der vand oven på præsendingen. Så den bliver helt overfyldt. Det bliver svært at få den af igen, hvis den bliver så tung på grund af alt det vand. Min mor kom hjem, så nu vil jeg prøve at se, om det er så koldt, som det siger i poolen. Så ja, jeg hopper i poolen nu. Video, så håber du nåede den, og husk at abonnere, like og tryk på klokken, og del den her video. 6.